Her har vi Oliver. Nej! Og Daniel, han kommer ridende. Ja! Men vi vil spille vores let's play her på Lethal, som I gerne vil få EP'en til. Men hvis I griefer noget, så bliver jeg altså rimelig ked af det. Men det gør I ikke. Vi bliver sure, så kilder vi jer. Ja. Reporter vi jer. Og bare så I ved det, jeg kommer efter jer med min hest. Hey Daniel, du rider på min hest. Ja, det er mig, der rider. Nej. Men vi skal lave noget snor. Og prøv at se Og Larsen. hestene kan ikke komme ud nu. Hjemmefra. Jeg har sådan en her. Du har snydt hjemmefra. Jeg har sgu sådan en der. Jeg har sgu lige sådan 3 grisebøffer, du. Giv mig en. Værsgo, du. Jeg har sgu lige lidt snydt hjemmefra. Jeg har snydt hjemmefra. Som I kan se, så har jeg også fuld charme-rustning. Boom! Han bruger hack. Ja. Bedre kendt som, der er noget, man kan charme med i starten. Og der er en grisefra. Ja. Jeg tror, jeg laver et diasvær ud af min dia. Ej, Daniel, ikke allerede. Hey. Jeg har 15 diger til mig. Oliver. Nej. Giv mig noget træ. Gang 3. Giv mig noget gang 3. Okay, her er noget gang 3, mand. Man plejer at sige gang 10, men vi siger gang 3. Ja, vi skal have noget 3. Ja. Jeg kan lige hende. Lol. Sådan der, Tobias, så har vi hesten her. Jeg kan ikke gøre noget fucking lort. Det er ikke fucking det er jo ikke din. Nej, det ved jeg. Og bare så I ved det, vi er lige startet op. Jeg har bare fundet de der heste. Ja. Det var faktisk et uheld. Det var faktisk ikke engang, vi havde overhovedet ikke regnet med det. Nej, det var bare et rent held, jeg fandt de stolen over i nærheden af Tobias. Ja. Vi ledte efter et sted, vi kunne bo, og nu har vi fundet det. Yay! Hurra for os. Så lad mig da håbe noget 3 for sådan der knude. Vi skal altså have et okay stort hus. Sådan der. Ja, det skal være pænt stort. Helle for at bygge. Ej, helle for at være sådan en, der render rundt og miner. Ja, Oliver er miner, jeg er bygger, og Jeg er også bygger. Okay. Hallo, Oliver, prøv lige at fortælle ham, hvor god jeg er til at bygge. Han er OK. Han kan bygge en... Ja. Jeg har bygget et krydstogt. Altså et kæmpe skib. Uden kreativ. På min singleplayer. På et kvarter. Fed. Det er jeg også. Jeg har prøvet at bygge en borg på 10 timer, der var landets by, som jeg selv havde bygget. Jeg spawnede mænd, og det var ikke kreativt. Men alligevel, det er mega flot. Jeg havde bygget flag. Jeg havde gjort sådan, at der ikke spawnede mob inde på Mobs. Ja, mobs, eller noget som helst. Ingen kom ned i min. Men hvem hjælper mig med at hugge noget træ? Det kan du selv gøre. Det kan du selv gøre. Jeg miner, hvis Larsen han render rundt og chiller. Og ved du hvad? Jeg laver noget træ. Jeg tænker bare, hvor kan vi finde slime henne? Slime? Ja. Da jeg red rundt på min hest, så synes jeg, at der lå sådan en, hvad hedder det nu, hvor der er i nærheden af en jungle derovre af. Okay, men hvor er der slime? Vi kan jo ikke bygge halvdelen af vores steder, vi kan ikke. Okay. Er den der narko, der han har taget, ikke? Ej, han har taget kun herhenne, ikke? Ja, men vi skal nok... Han har faktisk taget en del her. Og han har her. Og sådan lige. Nå, jeg bygger et lortehus til os. Jeg bygger verdens flotteste hus til os. Jeg bygger ikke noget. Nej, Larsen, vi skal stadig kan bo. Det var skideskur. Ja, jeg laver et skideskur til os. Når vi laver et starterskur. Ja, og det bliver fucking grimt. Det går lidt grimt til. Nej, det skal bare være sådan. Hvad er det? Hey, har vi en mine? Ja. Ja. Og ingen kommer ned i det min. Og Alice, jeg vil bare lige hugge noget sten til os. Jeg bygger mit eget lille hus. Bygger jeg et hus til mig. Så venter jeg. Mit dørhus. Nej, Oliver. Det er mig Larsens dørhus. Ja. Det er mig og Næst. Ja. I kan få lov til at bygge jeres starthus, og jeg bygger mit. Okay, men så er det også min mine. Nej, Okay, min. det er alles.
Nej, det er ikke gummi. Jamen, du skal også være fair nok, så. Ja. Vi skal ikke bare sige, at der er noget, der er vores eget. Vi skal dele alt. Ja, Ved men du hvad, altså, jeg vil lige have vores merch i vores start, køkken. altså bare lige sådan nogle små starthuse, det må Nej, min skål er gået i stykker. Nej. Jeg håber stadig, det er lykkeligt. Det kan godt være, at jeg sådan lige pludselig smutter til spawn, fordi jeg skal shuffle. Så jeg kan shuffle om skov. Ingen bygger på mit dødhus. For der er mig, Lars. Hey, må jeg gerne bo her? Men jeg synes, det var nok på kort etteren. Hvad fanden er lige med kort? Ja, der var... Nå, vi ses! Woo!